glæder os til vores nye hus i Herning står færdigt. Herning byder på smuk natur, og det er rigtig hyggeligt med gåturene i skovene. Vi har valgt at bygge i Herning, blandt andet på grund af prisen her i det børnevenlige område. I Herning der gør vi hver dag vores bedste for, at du og din familie kan have et godt liv med rigtig mange muligheder.